Inde i ghettoen lå den lokale døgnkiosk, og den var naturligvis ejet af en kioskejer. Kioskejeren havde 2 sønner. Den ene kunne give den fedeste rap til det fedeste beat, mens den anden havde talt alle murstenene i hver en celle i det nærtliggende fængsel. Så havde han selvfølgelig Klods Hassan, men ham var der ingen, der tænkte på, for han var en værre wangster. Han var så bleg som et kridt, og hans ordføring passede ikke ind i samfundet. De 2 brødre havde hørt om den lokale gangsterboss datter, der ville tage den til mand, som kunne nedlægge hendes storebror. Da den lokale kioskejer hørte, at hans sønner ville score gangsterbossens datter, gav han dem hver en splinter ny bil. Ham, som kunne rappe, fik en mørk, mens ham, der havde siddet inde, fik en lys en af slagsen. Lige da brødrene skulle til at cruise, kom Klods Hassan forbi. Hygge hejser, homies. Hvor skal I, Henrik? Jeg sværger, vi skal ordentligt meget over at score gangsterbossens datter. Og så det skal I? Jamen, den chance skal da ikke passere mig. Fader, stik mig en slede. Du sidder så koster mig 1000 penge. Det får ikke så meget med som et felt. Så tager jeg da bare den gamle Fiat. Den er min egen, og den kan sagtens bære mig. Jeg får gangsterbossens datter, og hvis ikke jeg får hende, så sigger jeg hende bare. Og der har jeg parkeret den. Hvad skimter mit øje? Er det en gammel pakke M&M's? Og indholdet er stadig intakt. Hvad er dog det, der passerer mit oversyn? En gammel rusten springkniv. Nej, nu er heldet der med mig. En Ping 99. Yderst dårligt stand. Ekstraordinært. Klods Hassan nåede endelig frem til gangsterbossens hybel, på trods af hans adskillige stop. Antallet af opmødte mennesker overraskede ham. Køen til at komme op og slås fortsatte langt ud i uendeligheden, men efter de så bunken med folk, som gangsterbossens søn var færdig med, løb de alle skrigende hjem. Kun de 2 brødre Klods Hassan stod tilbage. Wallah, skal du have ind i din hoved? Du fucker med dit liv. Du er færdig. Jeg sikrer din hoved. Kan vi ikke bare ordne tingene på en diplomatisk måde? Her skal du have en pakke M&M's, Habibi. Så blev Klods Hassan og gangsterbossens datter gift og fik en masse børn, og de ville have levet lykkeligt den dag i dag, hvis ikke det var for Pia Kærsgaard.